Goddag. Goddag. Hej, vi vil gerne ind i Forup Sommerland. Ja, jeg beklager meget, vi er lukket i dag, desværre. Ja, det ved jeg godt, men vi er YouTuber. Ja, jeg beklager meget, vi er også lukket for YouTuber. Det var det, jeg sagde, Nicky. Ej, kom nu. Vi vil gerne prøve den nye rutsjebane. Især Simon. Nej, jeg skal ikke prøve noget. Prøv at høre, drenge. Vi er lukket i dag, ikke? Hvis I kommer igen i morgen, så er vi åben. Okay. Hvad skal vi så lave? Ja, vi skal da ind og prøve den nye rutsjebane. Nicky, han sagde, der var lukket. Ja, det synes jeg ikke, der. Kom. Kom nu. Ja. Simon, kom her. Det må man ikke. Simon, kom her. Åh, for helvede. Det er en dårlig idé, det her, Nicky. Shh. Så er vi inde, Simon. Ja, men vi må ikke være herinde. Skal vi ikke gå igen? Nej, kom nu. Kom nu. Ja, ja. Skal vi ikke gå ind, vagten ser os? Simon, vi har en helt forlystelsespark for os selv. Det er sgu da mega blæret. Nå. Åh, Simon, den der skal vi prøve. Det må vi ikke, der er lukket. Kom nu, bare lige ind for lystelse. Og så tager vi hjem. Ja, det lover jeg. Kom. Okay. Kom nu. Kom nu. Ja. Åh, oh, sej. Kom, Simon. Ja. Hvorfor kører den ikke? Fordi der ikke er nogen på arbejde, Nicky. Der er lukket. Hey. Sådan! Så kører vi, Simon! Fedt, mand! Ja, glæder du dig? Totalt! Der er langt ned, hva'? Stop nu af. Ja, den. Kom! Ja, ja. Prøv lige at tjekke den der rutsjebane. Ja, den er flot, men vi skal hjem nu. Nej, kom, lad os lige prøve den. Vi har lige prøvet en rutsjebane. Du lovede, vi tog hjem bagefter. Jeg skal bare lige se, hvad det er. Ja, det sagde du også før. Den her ser meget vildere ud, og der er ikke nogen kø lige nu. Kom nu. Nej, det er da klart. Prøv lige at se! Nå, kom Simon! Nej, nu skal vi hjem. Altså lige pludselig bliver vi opdaget, og så får vi problemer. Okay, kan du så ikke trykke på knappen for mig over i kontrolrummet? Tager vi så hjem bagefter, eller hvad? Ja, ja, det lover jeg! Jeg er klar! Kom nu! Tryk nu bare på et eller andet. Sådan! Skynd dig! Ja, ja. Fedt, mand! Den var virkelig fed. Altså, jeg har søgt på nettet. Man kan få op til 2 års fængsel for det her. Og en bøde. Lad os lige finde noget at drikke. Jeg er virkelig tørstig. Ja, så tager vi også hjem bagefter, ikke? Ja, ja, det lover jeg. Der er lukket, Nicky. Ikke mere.
De har cola. Det må man ikke, Nicky. Mm. Skal du ikke have noget at drikke? Nej tak. Tyveri gik op til 1,5 års fængsel. Nå. Skal vi tage hjem nu, ligesom du lovede? Ja ja, jeg er lige ved at lave en is. Nicky, lad os gå, inden vi bliver opdaget. Ja ja, jeg kommer nu. Ja, udgangen er den vej, Nicky. Jamen det ved jeg godt. Jeg skal lige prøve én ting til, Simon. Det sagde du også før. Bare lige én ting til, okay? Så går vi, det lover jeg. For helvede. Nu har vi været her i 11 timer. Skal vi snart hjem? Jo, jeg tror også, jeg har prøvet det hele efterhånden. Simon, der var den! Hvad var der? Det er den nye Phoenix rutsjebane. Og hvad så? Det er Danmarks største, hurtigste og højeste rutsjebane. Wow! Nicky! Nicky, du sagde, du kun skulle prøve én ting, og nu har du prøvet 14 ting. 15 ting. Ja, det gør du ikke bedre. Okay, men jeg lover, at vi går, når vi har prøvet Phoenix-rutsjebanen, okay? Okay, og du skal kun prøve den én gang, ikke? Nej. Fedt, mand. Jeg er klar, Simon. Bare start den. Ja, ja. Tak. Kan vi se hjem nu? Nej, start lige igen. Åh, men for helvede. Ja. Hey, hvad laver du her? Hey. Hey! Hvad sker der? Simon? Simon, hvad laver du? Jeg er nødt til at smutte, Nicky. Vi ses. Nej, få mig lige ned. Hey, hey, hey. Nej, med rød hav. Stop. Stop nu, far. Stop. Hold kæft, det er hårdt. Stop. Er der en, der gider starte den igen? Hallo? Simon, jeg er klar til at tage hjem nu.